Slankekur part 18 er vi kommet til. Og i dag, der skal vi spise præcis det samme, som vi spiste i går. Sådan er det på kanalen. Tit, så er det sådan set det samme, vi kan spise. Jeg synes egentlig, vi har spist nogenlunde varieret, du ved her. Men altså, det er fuldstændig samme igen. Og for satan, jeg har lige taget den ud af mikroovnen, ikke? Så ja, kylling igen, ikke? Kylling. Den kylling, vi spiste i går, den var gigastor. Den er mindre, ikke? Kylling, og så majs, og så er der en agurk og noget pørefrugt, ikke? Så ja, det er det, vi skal have lige nu, ikke? De her majs her, ikke? Der er jo lidt salt på, det smager faktisk af popcorn. Hvis du godt er popcorn, er lavet ud af majs. Så popcorn med kylling. Små mig. Så vi skal lige vente på den her kylling. Den ikke er så varm, før vi kan tage den op i kæften. Normalt så så rammer den mikroen, og så giver den lige et par minutter, men ja, et par minutter, hvor den lige kan køle af, men altså, jeg kunne altså ikke vente med at komme ind og æde, det kunne jeg altså ikke være. Og i går, der spillede Danmark jo den første landskamp, jo, ikke? Første landskamp, siden VM-katastrofen jo, ikke? Det er stadig svært at komme videre. Der er jo ikke noget at gøre, men altså, nu skal Danmark igennem 10 kvalifikationskampe, ikke? Men det er jo i princippet ligegyldigt, hvis man ikke er klar med slutrunden starter, der ved. Ja. Så ja, det er meget ubehageligt. Det er det, men man skal videre i livet, desværre, ikke? Så havde vi en lille mand i går, Højlund, med hattricket. Snakker vi selvfølgelig mere om inden på fodboldkanalen, har også lavet video. Det var selvfølgelig vanvittigt lækkert, at Danmark endelig har fået en rigtig varm missekalder foran, ikke? Det er stort. Så jamen, det var lækkert. Det var lækkert. Man bliver nødt til at komme videre. Man er nødt til at have de positive briller på, hvis man kan. Det bliver man nødt til. Det er meget svært, men hvis man kan, så er det altså varmt, ikke? Jeg har ikke taget nogen her. Jeg kan ikke tage nogen kniv med. Så det var lidt dumt, jeg gjorde det. Men vi har en kylling her, lige om lidt tager vi den op i hånden, når den ikke er så varm. Prøv at se det her kylling her i fars kæft. Ja, vi står jo klar med kuren, Babbe. Vi tager os stille og roligt. Det her, det er ikke en slankekur, som ligesom sidst, hvor jeg kiloene rasler af. Fordi sidst, sidst jeg var på slankekur for mange år siden, der kørte jeg det mere stramt. Det var mere sådan brutalt. Og så fordi at jeg kørte så brutalt, så til sidst så stoppede jeg den også. Så stoppede jeg den også, fordi det var så brutalt, og så tog jeg helt på igen bagefter. Planen er ikke at tæt på lige så meget som sidst, men planen er at spise en kylling her, i stedet for at spise 3-4 stykker brød. 3-4 stykker hvidt brød. Det er sådan set det, der planen. Og bare spise lidt bedre, og hvis man gør det, jamen så taber man så også. Og der er ikke nogen, der siger, at vi skal tabe giga meget, men vi skal i hvert fald bare komme derhen af. Vi skal i hvert fald stille og roligt spise lidt bedre. For jeg får jo ikke giga meget motion, og derfor så er det vigtigt, at vi spiser lidt bedre, ikke? Men der er ikke noget stress, det er ikke noget med, at vi skal nå det her mål. Inden det her og så videre. Det er bare hver dag, når jeg propper noget i kæften, at det så er mere fornuftigt, end det plejer at være. Og når jeg så bestiller en på nemlig, så i stedet for at købe nogle chips, så køber vi en grøntsagsblanding i stedet for, ikke? Vi prøver simpelthen at kæde det her. Det er simpelthen så varmt. Så vi er lige nødt til at have den her på, så jeg lige kan holde på den, fordi så brænder jeg sgu hånden, ikke? Og så er det skadestuen senere, ikke? At få koldt vand på hånden, og det er lidt kedeligt at bruge sin fredag på det, når man skal spille footchamps. Så hvad, ikke? Ja. Det er lidt dumt at gøre det, ikke? Så hvad er det? Jeg er jo simpelthen for varm. Men okay, her er vi. Sødt og varm i dag. Stort stykke kød her, hvad er det? Jeg synes, skal vi tænke med tårlig ham? Prøv den her.
Hov. Ej. Nu røg den af her. Ja. Ikke så godt det her jo. Det betyder jo, at jeg skal have den op i, jeg skal have den op i hånden nu. Okay. Nu skal det papir ud her. Ud af babba. Okay. Ja, den må vi lige ligge der. Okay. Nu må vi tage den op i hånden her. Jeg håber, den ikke er så varm. For satan! Shit, mand, der er varm. Okay, jeg kan holde her måske. Her. Ordentlig kyllingbasse her. Nu skal jeg på benet. Hvor er benet min kylling? Sker der, mand? Kan jeg få noget benløs? Gammel dag så vi jo Cartoon Network jo. Nej. Cartoon Network er lige blevet lukket her. Her er nogle måneder siden, jeg er i dag. Og der var noget Cartoon Network, da jeg var barn, ikke? Der var en af serien, der hed Ko og Kylling. Og Ko og Kylling havde vist en fætter, eller et eller andet, som hed Fætter Benløs. Og han kunne, han var sådan, det var. Han var benløs. De havde ikke nogen knogler. Så han lå hele tiden og slaskede rundt på jorden, hvis jeg husker rigtigt. Men, shit man, kæmpe kød. Så jeg kunne godt tænke mig at spise en benløs kylling, ikke? Men ja, Cartoon Network, det var jo... Det var vanvittigt jo. Det var en tegnefilmskanal, som kørte. 24 timer i døgnet, hvis nok. Går den ikke det? Jeg tror stadig, det kørte om natten også. Så var der altså nogle legendariske serier, ikke? Dexters Laboratorium. Fuldstændig vanvittigt. Og lige så vanvittigt. Powerpuff-pigerne. Shit, det var også godt. Et af Eddie. Det var fandme også godt. Johnny Bravo. Fuldstændig vanvittigt lækkert. Okay. Og så er Ko og Kylling. Det var også udmærket. Så var der noget på... Så var der en serie, der hedder... Frygtsom. En frygtsom hund. Med en fucking hund, ikke? Ude på en gård, og det var forfærdeligt. Forfærdeligt. Og forfærdeligt. Så var der alle mulige auberginer, som var... De var monster, de der auberginer. Jamen, det var forfærdeligt. Så bare, det var simpelthen en rædselsdagen for os af. Så ja, men det var jo en anden tid dengang. Der var det hele med at tænde fjernsyn. Nå, hvad sker der? Nå, vi tænder fjernsyn. Gør vi ikke mere? Så ikke fjernsyn, mindre sport. Vel? Ja, så jeg synes, det er kun fjernsyn. Hvis der er landskamp. Hvis der er altså VM, så vi får VM, så fjernsyn. Og så vi EM-kvalen i går. I en kørende gård. Og så turen, som vi selvfølgelig også kan se igen. Herom. Det er lige om et, faktisk. Det er det, vi så har 3 måneder til. Så jeg ser mig ikke fjernsyn, jo. Og tænder man for YouTube eller... Game et eller andet eller den anden. Jeg ved godt, at der stadig er mange til fjernsyn. Men jeg gør altså ikke. Det er en grund til. Skal man sidde og vente på, at der kommer noget lækkert, i stedet for bare at tænde op i lortet. I stedet for bare at ramme noget lækkert direkte. Det giver jo ikke nogen mening her. Så ja. Det her. Du så, at vi er ved at færdige her. Også noget ben og sådan noget her, så skal lige passe på. Slankekur. Part 18, Beppe. Det samme som i går. Altså, som vi lige kan ramme toppen her. Samme som i går, og nu har jeg ikke mere mad, som er klar. Så nu skal jeg senere i dag ramme ovnen med et eller andet. Jeg har stadig 2.000 kyllingbasser tilbage. Men så bare lige tage det stille og roligt nu. Stille og roligt. Lige ramme en pære måske, og så få ro på resten.
af dagen. Puh, her babe. Slangekur. Par 18, mine damer og herrer. Det lykkedes. Der er lidt dårligt med sådan en kylling her. Det er det ikke. Og det er nemt bare lige at fyre noget majs ovenpå. Det kræver simpelthen ingenting. Og jeg synes, at det her det smager rigtig, det smager rigtig godt. Jeg synes, det var glimrende det her. Okay. Det var ikke verdens bedste. Men det var heller ikke verdens dårligste. Vel? Og det er jo vigtigt, når man prøver at ramme slankeheden, at det ikke er smerte hver gang man neder. For eksempel sidder jeg gulerødder hele tiden. Det er jo forfærdeligt jo, altså. Når man spiser en gulerød, når man er sulten, så det, man får, altså, du får simpelthen, ja i maven, ikke? Og spise en gulerød, det føles sådan her i maven her. Det er simpelthen forfærdeligt. Føj, hvor føles det dårligt. Nej, det føles dårligt. Så ja. Fars kylling er fandme lækkert. Jeg tror ikke, der kommer flere slankekostvideoer i dag. Jeg tænker, vi holder den egentlig bare på en. Så må vi se, om der kommer en i morgen. Det er ikke sikkert, men ellers så kommer der en så hurtigt, som det er muligt igen. Det er ikke altid i weekenden, at jeg kan få lavet videoen. Kommer jeg på, hvor meget farmandhed der er. Og i weekenden, der plejer der at være rigtig meget farmandhed, ikke? Og derfor, så kan det ikke lykkes. Det er også derfor, vi ikke streamer mere, fordi at hvis jeg skal streame, så skal jeg have et helt fast program og så videre, og så skal jeg være mindre farmand, hvis jeg skal streame. Ja. Det er nemmere at optage en video her, ja, 12 minutter, og så er vi hurtigt videre. Det ved jeg, stream. Hvis man tjener, streamen har været i gang 12 minutter, så er det jo en joke, jo, ikke? Det skal minimum være 3 timer før, det er en rigtig stream, ikke? Så ja. Måske kommer streamen tilbage i fremtiden, men lige nu er der ingen planer om stream overhovedet, og jeg har det faktisk rigtig godt med det. Ja, pengene er meget mindre. Det er meget, meget mindre. Meget, meget, meget mindre. Det er ikke mange af penge, hvis en video her tjener. Det er det ikke. Men det er ikke det, det handler om. Hvis vi ikke tjener lige så mange penge, ja. Må jeg bare lade være med at kunne lige så meget op på nemlig. Eller køre flere 4-point. Du ved, ikke? Så det er realistisk, at streamen kommer tilbage på et eller andet tidspunkt. Men ja, det bliver nok først om et par år, du ved, ikke? Men altså, lad os sige, at streamen kommer tilbage om 4 år. Okay, det er så heller ikke dårligt, vel? Så lige nu fortsætter vi med video på 3 kanaler her, slankekurs, og så skal vi få i gang hold igen, når det starter. Ikke her om en uges tid eller et eller andet. Og så fodboldkanalen selvfølgelig, ikke? Så ingen stream, babbe. Sådan er det bare. Jeg ved godt, at det var varmt i gamle dage, det var det. Men altså, intet var for evigt, vel? Vi fortsætter slankeheden. Lad os se, hvad vi spiser næste gang. Hej.